Hvad så, YouTube? Jeg vil gerne vise jer noget Minecraft. And I could say. Jeg har 1,5,2. Jeg tror også det er den nyeste version. Det er jo også 2013. Nu ønsker YouTube, hvis jeg larmer. Jeg skal i biografen i dag, men det gider jeg nok ikke at vide. Jeg kan vise jer en server. Den kan der være så mange inde på den. Nå. Hvorfor tager det så lang tid? Og serveren hedder skyblock.net. Det er allerførst, at jeg gør på en server. Og jeg nu er der en, der skriver mig. Bare ikke på dansk. Men det kunne være, han sagde til noget andet. Men der er i hvert fald en dansker. Ja, der brændte jeg så, og skrev bare lige. Nej, det gider jeg ikke. Det vil jeg vise jer, når jeg er død. Og så hvis man skriver /home. Hvad fanden? Nå, sådan. Skete der egentlig noget. Jeg blev inviteret til den her skyblock af nogle andre, så jeg aner ikke, hvordan man laver en. Jeg skal lige skrive noget. Ej, for fanden. YouTuber. Jeg vil lige se, hvad der er. Hvis der er nogen, der skriver til det. Men der er noget andet, jeg vil vise jer. En gang, hvor man kunne skrive spawn. Eller spawn, det ved jeg ikke. Nå, så går jeg bare lige selvmord. Chubidu. Og hvis jeg tænker på, at I falder ned, så går jeg bare /home. Så kommer jeg op. Men I dør. Men jeres ting er der jo. Op på skyblokken, så. Og jeg vil ikke lave parkour. Det er ikke der, jeg vil vise jer. Jeg har aldrig prøvet at klare parkour. Den er mega svær. Vi skal lige se mit Minecraft skin. Det er det her. Det findes også i blå. Jeg aner ikke, om det findes i grøn. Jeg skal bare ikke finde noget. Men det er jeg nødt til. Og nu brænder jeg. Og der var helt se det sådan det er kæmpe for at lige har lavet en puppe der. Puppe. Skal jeg lige
Benefort. Det her var den første server, jeg kom ind på. Har det synd for ham? Nej, det er det ikke. Jeg har selv prøvet det. Der var sådan en, der glodede på mig. Jeg var bare ved at flække grin. Det var glodede på mig. Men det gode, det er, I har jo ikke fast for evigt. Der er jo vand under. Og så drukner I. Men der er to. Altså, der er en video, hvor der er to, der har liket min video. De kunne godt lide den. Og der var ingen, der ikke kunne lide den. Nå ja, man hænger fast for evigt. Eller ikke hænger fast, men man er fanget for evigt. Det var bare min far, der kom før. Det var derfor, det blev lidt stille. Jeg sagde, han skulle gå. Jeg tager på. Men jeg tager forsøget. Ej, så flyt der. Jeg vil nå det. Nej, ja, jeg nåede det. Jeg har aldrig prøvet det her før. Det kunne. Det er fedt, det er fedt, det er fedt. Det er så fucking fedt. Oh my god. Jeg er klar. Hvad fanden? Hvor har jeg nu fået de her blokke? Nå, det sker nogle gange, så får man sådan en blokke. Og bare lige home. Og lægger dem i en eller anden kiste. Og dør. Jeg ramte vand. Kan jeg komme op igen? Det er så sjældent, man rammer vandet. Det er dejligt at komme i bio. Sidste gang jeg var i bio, så jeg Scary Movie 5. Den var god. Og scary. Ej, hvor jeg gider ikke vente. Jeg vil hellere dø, det skal gå hurtigt. Og der er noget så at dø, men jeg havde heller ikke så meget liv. Nå, jeg vil prøve at se, om jeg kan klappe kuren første gang. Ej. Nå. Jeg gider nok ikke se den server. Måske, det ved jeg ikke. Hvor mange er den på den 5? Der er aldrig så mange af inde på den server. Første gang jeg var inde på den her server, så var den eneste, der var inde. 0 ud af 50. Vi skal lige. Ja, der. Nogen. Dansker. Altså, man starter kun med et diamondsværd. Det var noget, jeg har. Jeg kan lige... Jeg kan nok højklik. Nå, ja. Derfor. Men lige... Jeg har ikke noget level. Men det kan komme. Ej, jeg synes, det er kedeligt, når man kunne herinde. Kan det komme ud? Jo, det kunne man så.
Nå. Det er altså det her. Nej, der er en dansker, og man kan ikke hugge et træ. Klør mit øje. Ej, hvor træls. Jeg havde de der server, hvor der kan PvP med. Sådan ikke så meget ting. Men jeg tror, vi runder af nu. Vi ses i YouTube.